hej og velkommen tilbage til min kanal. Den her video, det bliver et andet afsnit af Marias køkken, hvor jeg kommer til at lave dadelkugler. Det er et alternativ for romkugler, og ja, jeg synes det smager rigtig godt. Jeg har lavet dem rigtig meget førhen, og det er efterhånden rigtig lang tid siden, så jeg tænkte, at ja, hvorfor skulle jeg prøve at lave det her til min YouTube-kanal? Også fordi, at jeg virkelig godt kan anbefale dem, så ja, hvis I har lidt en sød tarm, og I nogle gange har dårlig samvittighed over at spise for meget usundt, så kig med. Vi starter med at skal have pillet, der er sådan nogle små sten inde i de her dadler. Det er ikke alle dadler, der er sten i, men husk at være opmærksom på, at hvis der er sten i, så skal de skæres fra. Så jeg tæller lige 20 dadler sammen op på mit skærbræt, og så får jeg lige her på de der sten ud. Så mener vi sådan en lille bitte sten herinde i midten, sådan en kerne, og den lægger vi over til siden her, og resten af dadlen kommer vi op i vores beholder. Det var den sidste, og de der små sten, der var inde i dadlen, dem smider jeg selvfølgelig ud, dem har vi ikke noget at bruge til. Så vi skal egentlig bare have alle ingredienserne op i foodprocessoren her, og så bliver det til sådan en cremet konsistens. Og som sagt, hvis den bliver en lille smule for tyk i konsistensen, så kan man vælge at komme lidt vand i. Nu tænker jeg lige, at vi prøver os frem og lige ser uden, at jeg putter vand i. Ellers så, ja, så kommer jeg til at tilsætte det til sidst. Så det var 3 spiseskeer havregryn. Kakaopulver. Og så var det 1 spiseske vaniljesukker. Sådan der. Det var faktisk alle ingredienserne. Så nemt er det nemlig. Og ja, så skal vi have gang i den her foodprocessor. Så skal vi lige huske at låse den, så den flyver op. Yes, jamen ja, så er vi jo også bare klar her.
Anna og jeg har rullet kuglerne færdigt og kommet dem på tallerkenen her, som jeg har klargjort. Så kommer jeg med køleskabet, og imens så kommer jeg nemlig til at smelte det der mørke chokolade. Der står godt nok i opskriften, at de skal stå på køl i 30 minutter, men jeg tænker, at det kan man jo gøre, som man har lyst til. Men ja, jeg går bare i gang med at rulle dem. Sidste her, og der blev 4, 8, 9 kugler. Jeg har lavet dem sådan tilpas store, man kan også lave dem lidt mindre, det bestemmer man selv. Men i hvert fald så sætter jeg dem i køleskabet nu, og så vasker jeg lige det her af, og så går jeg i gang med at varme det der mørke chokolade. Skal jeg smelte ud noget chokolade, og det gør jeg simpelthen i mikroovnen. Så jeg kommer lige chokolade ind her, og så tænder jeg den sådan cirka på 1 minut. Man skal helst sørge for, at chokoladen ikke smelter helt, fordi at efter man så har taget chokoladen ud af mikroovnen, så smelter det videre i chokolade, der allerede er smeltet. Så hvis man kommer til at give den for meget, så bliver den lidt klumpet. Så det skal man lige være opmærksom på. Så er chokoladen færdig her. I kan se, der er stadig en lille smule klumper i, men det skal der være. Så tager vi bare lige og rører det sidste ud her i det smeltede chokolade. Frem her, som kommer det her kokosmel ud på, og så kan jeg lige rulle de sidste kugler i det. Ja, men så blev jeg simpelthen færdig med at lave de her lækre, lækre dadelkugler. Og jeg synes egentlig, at resultatet blev rigtig godt. Men nu til det sjove, så skal vi selvfølgelig smage på dem. Og min kæreste Lasse, som står bag kameraet her, han har ikke smagt dem før. Så jeg er rigtig spændt på at høre, hvad han synes om dem. Ja, skat, vil du have en med kokos eller en med chokolade? Jeg tror, jeg starter med kokos. Kokos. Yes. Og ja, jeg tænker også, at jeg tager en med kokos, så kan det her chokolade lige få lov til at sætte sig ordentligt. Skal vi lige skåle på det? Og så tager vi en bid her. Er det bedre, når det lige har været i køleskabet? Pisse. Fordi lige nu der er de meget bløde i konsistensen, men når de har været i køleskabet,
så bliver de en lille smule mere faste. Pisse tænder, de smager godt. Kan du lide dem? Ja. Mm. Jeg har ikke lyst til at indrømme det. Der er ingen af, hverken Lasse eller jeg kan lide dadler. Men det skal jeg altså ikke afskrække fra at lave dem, fordi jeg kan ikke, ja. Jeg hedder dadler, men det smager ikke af dadler der. Det smager bare kokos. Ja, der er ikke nogen af os, der kan lide dadler, men det smager ikke af dadler, og det kan jeg forsikre jer om. Ja, og I skal selvfølgelig ikke snydes for, at opskriften her til de her dadelkugler kommer til at stå nede i kommentarfeltet under videoen, så I selvfølgelig også kan lave dem. Tak fordi I så med. Vi ses i min næste video forhåbentlig, og kan I have det rigtig godt. Hej hej!